Denne her øvelse hjælper dig med at trække vejret dybt. Du skal forestille dig, at du puster i en ballon. Og jo mere du puster, jo større bliver ballonen. Du skal trække vejret langsomt ind, så din mave udvider sig som en ballon. Og så skal du langsomt puste luften ud gennem munden og ind i ballonen. Jo dybere man trækker vejret ind, jo mere luft kan man puste ud i ballonen. Når du laver øvelsen, så læg mærke til, hvordan du har det i din mave og i din krop. Når du trækker vejret dybt og helt ned i maven, så forestil dig, at den følelse, som er nede i maven, bliver pustet ud i ballonen. Og hvis du har en glad følelse i maven, så puster du en glad ballon op. Men før du kan give slip, så skal du slappe af. Det vil sige, at du skal sætte dig godt til rette, og så skal du trække vejret helt roligt. Træk vejret ind, ned i maven og ud igen. Prøv at lægge mærke til, hvordan det føles. Og forestil dig, at den følelse har en farve, som du selv bestemmer, hvordan det ser ud. Hver gang du puster ud, bliver ballonen mere fyldt op af den farve. Ballonen kan fyldes med alle slags følelser. Og det er kun dig, som ved, hvordan din ballon er. Du behøver ikke at sige det til nogen. Når ballonen er fyldt helt op, så giver du ballonen et sidste pust. Giver slip på den. Og lad den flyve afsted. Hvis det er en glad ballon, som du puster afsted, så tænk på, hvor meget glæde den ballon, som du sender afsted, giver til den, som finder den. Husk, at du altid kan lave øvelsen, hvis du har brug for at mærke efter, hvordan dit humør er. Og nu er øvelsen slut.